YouTubers, og velkommen til den 25. vlog. Jeg er mega frisk i dag, fordi vloggen i går, den var mega kort. Og ja, nu skal jeg, jeg var ude med Magnus i går jo, så og jeg fik slet ikke kørt på løbet i går. Det troede jeg ville få gjort, men det gjorde jeg ikke, fordi jeg altså, begyndte at regne og alt muligt, så vejret, det var ikke særlig god. Se, jeg er ved at gøre vejret klar, det er allerede klar. Det er sikkert mere klar end mig, og ja, vi ses efter, at jeg lige har været bad, ikke? Oh, hvad så, mine elskede YouTubers? Jeg har lige været i bad, og jeg sagde jo, vi ville ses, efter jeg har været i bad. Så! Altså, jeg har faktisk allerede spist morgenmad i dag, så den behøver I ikke at blive jaloux på i dag. Jeg kan fortælle jer, at det var som det så vanligagtigt. Her var der nogle pølser, her var der noget brød, jeg ikke lige spist helt. Der var nogle æbler, nogle dejlige sunde æbler. Luksus. Stay hydrated med et eller andet drik. Og så en spejlæg, fordi der var ikke nok til. Der var ikke nok. Der var kun et æg, så der var ikke nok til en omelet. Vi se, hvor meget rod der er på min værelse. Altså, jeg har stort set rodet op sådan her. Jeg skal bare lige tage alt det her ned. Ketchup, iced teas, Faxi Kone og Booster, æblejuice og det hele og sådan noget. Sådan som jeg har tænkt mig at planlægge dagen som i dag, det er bare en helt normal vlogdag. Det er en god lørdag, mand. Det er en god lørdag. Og jeg skal til multiparken, og i dag så er det ikke noget med Bennys pølsevogn, fordi min far er i sommerhuset. Det er måske ikke så godt tidspunkt at være i sommerhus på, fordi vejret er ikke så godt i dag. Bortset fra, vejret er perfekt i dag! Og jeg er fuldkommen lige glad, mand. Jeg er et nyt menneske, og nu skal jeg bare ud og fyre den af hele mit liv. Bare komme i gang med at komme udenfor, fordi jeg skal til multiparken, og jeg tager selv derhen sådan der. Så og det er overskyet i dag, med en lille brise fra 1 til 2. Det forstår ingen af jer. Skal vi ses, når vi tager afsted? Det gør vi i stedet, synes jeg. Jeg kan simpelthen ikke vente til at komme afsted. Jeg får holdet op. Jeg får gået tur med min hund. Jeg får alt muligt, hvad jeg nu lige skal gøre. Så vi ses. Du! Hvad så, drenge og piger? Og YouTubers og rådyr og alle dem, der ser med derude. Så er jeg på Hellerup station, og jeg sidder her og venter på toget. Toget det kommer om cirka 5 minutter, som altid. Faktisk så siger jeg altid, når vi ses, så er der 5 minutter til toget cirka. Toget er heldigvis ikke forsinket i dag. Det er så dejligt. Og vejret det holder tørt. Åh mand, jeg kan mærke, at det bliver en rigtig god dag. Det er bare perfekt vejr. Og det er perfekt vejr til at filme i, fordi tro mig. Og det er der mange filmere, der vil sige, i hvert fald ved jeg i hvert fald, at fra min erfaring, at der er faktisk næsten ikke nogen på stationen, så, eller på den her perron, hvor jeg skal med toget, så det ser ud til, at der måske bliver rimelig meget ledig plads i toget. Det håber jeg. Så det er det, der sker lige nu. Jeg venter på toget, så vi ses i toget, drenge og piger. Hey venner, så sidder jeg i toget, og der er bare ingen mennesker i toget, så det er egentlig mega dejligt. Det er ikke så tit, der ikke er mennesker i toget. Det plejer altid at være propfyldt, fordi det altid er forsinket som så vanligt. Men sådan er det jo DSB jo. Det kan jeg ikke rigtig gøre for. Jeg vil ønske, at jeg kunne. Men ja, vi er jo på vej til multiparken. Og jeg tænker bare, at vi ses på Snekkersten station, hvor jeg står af. Og det er sådan set egentlig det, der sker. Jeg er mega glad i dag. Det er en god dag. Og selvom der ikke er solskin, så er der solskin på himlen. Det er fint nok. Det er lyst, og det er dag, og hver eneste dag er en god dag, så vi ses derude, ikke? Okay, så er jeg kommet til Snekkersten station, og jeg sidder her i bussen og venter på, at den kører her om et par minutter.
Og I skal altså lige høre noget sjovt, jeg gjorde i toget, hvis I lagde mærke. Jeg sætter lige klippet ind, så kan I se hende her i siden. Okay, I så hende godt, hende der sad med den der trøje, gule ting. Jeg sad faktisk og talte med hende et godt stykke tid på hele turen, tror jeg, ikke? Og så, fordi jeg synes, hun så så sød ud, og jeg er single jo, ikke? Så jeg var nødt til at, ligesom at reagere på en eller anden måde, ikke? Så jeg begyndte at tale om hende, og jeg var begyndt at interessere mig, sådan, og det var interessant faktisk. Så spurgte jeg rent faktisk om hendes nummer her til sidst, ikke? Men jeg fik det ikke, fordi hun spurgte om min alder, sådan, og så sagde jeg, at jeg er 19 år gammel. Og jeg troede, at hun så rimelig ung ud, nemlig, så jeg tænkte sådan her, at jeg måtte spørge, ikke? Så jeg spurgte om hendes nummer. Men hun spurgte jo om alderen, og jeg sagde, at jeg var 19 år gammel, og så sagde hun, ah, det går ikke helt, jeg er 26 år gammel. Men så var jeg jo til gengæld sådan her, ah, okay, det er fair nok, man skal jo tage en chance en gang imellem her i livet, ikke? Og det er det, jeg prøver i hvert fald, fordi jeg tænker, hvis jeg kan være ligeglad med, om jeg filmer mig selv med et kamera, bare midt ud i offentligheden, så kan jeg fandme også bare spørge en pige om hendes nummer, selvfølgelig kan jeg det. Man skal bare tage en chance sådan der, ellers sker der jo ikke noget, vel? Det var egentlig det, der skete i toget i dag. Men jeg, som sagt, sidder i bussen og venter på, at den kører, så jeg kan komme op i multiparken og fyre den af med noget løbehjul. Åh, den kører vist nu, så vi ses der. Hey, hvad så? Hvad? Hvad så? Hvad så? Så er jeg kommet i multiparken, og der er faktisk god frit i multi i dag. Der er ikke særlig mange børn, så det ser ud til, at vi får en masse gode clips i dag, tænker jeg. Jeg skal i hvert fald lære noget nyt. Jeg tænker, jeg skal lære et eller andet nyt i dag. Jeg ved ikke hvad. Altså, hej. Ikke så meget. Hej. Vil du sige, at subscribe til mig? Jeg mangler kun 30 subs. Yes, jeg mangler 30 subs, så jeg er på 500. Subs. Så jeg er oppe på 500. Og det skal være inden den her måned. Undskyld, jeg taler så højt. Bare roligt. 30 subs. 500 subs. Subscribe til Marcus Arne Skjold. Ikke subscribe. Hashtag subscribe. Subscribe til min Ja, må se ham her. Han har faktisk... Har du ikke noget med, at du har lagt mig op på din Instagram? Jo. Ja. Se, der er en masse af mine venner herovre, de støtter mig i mine vlogs. Og min Instagram så... står lige der. Okay, fint nok. Lige der. Yes, jeg sætter hans Instagram ind i billedet. Og min YouTube står lige der. Det bliver din Instagram i stedet. Okay. Okay. This is a Chucky Beat production. Indtil videre så har vi haft en mega session multi, sådan der mega fed session. Jeg er virkelig sådan her. Jeg tænkte nok, det ville være en god session i dag. Jeg har landet nogle nye tricks, eller ikke nye tricks, men nogle nye steder, sådan der track. Så jeg kører uden hænder, sådan der. Jeg synes lige, vi skal sige hej til Mads. Hvis du ved det. Det er altid Mads. Jeg har sagt hej til hinanden. Så fik vi købt nogle småkager, Mads. Nu har vi session en hel del, og det kører bare for os alle sammen. Bortset fra mit hår, som sidder lovligt. Og hvorfor skal det gøre det? Kender I det der med, når jeg tror, de sidder sådan der? Hvis I har cap på, når I normalt går rundt sådan der, kender I så det der med, hvis håret det falder lige ned sådan der? Det er nederen. Det jeg skal nu, der, min mouse, den begyndte at gøre lidt ondt sådan der. Så derfor skal jeg over til La Santas, og prøv lige at tage stille et øjeblik. Må jeg tage stille alle sammen tage stille? Okay, slap af. Hej, hej Michelle. Og det der sker lige nu, det er, at jeg skal hen til La Santas for at få lidt at spise. Fordi mausen gør lidt ondt. Nå, lille Markus gør ondt i mausen. Lukas Alexander 12 på Instagram. Følg slag til min arm. Okay. Ja, jeg skriver hans Instagram. Det gør jeg. Husk, det var mit. Og husk at ønske Lukas tillykke. Han har nemlig fødselsdag. Altså, han har rigtig fødselsdag på tirsdag først, men vi fejrer ham i dag med kage og alt muligt. Jeg smagte faktisk deres kaffekage, ikke?
men den smagte mere chokolade og drømmekage end kaffe, så det var lidt en overraskelse, og det kom lidt bag på mig sådan der. Og nu hvor man egentlig taler om kage, så har jeg mega meget lyst til, at vi tager på Las Antas nu, fordi jeg er sulten, og mausen gør ondt sådan der. Så der tager vi hen nu. Kan I ikke råbe og skrige eller eller andet? Subscribe! Hashtag scooterblog! Ja, mand! Okay. Er der nogen, der vil smash eller lave den der transition der over til? Ja, jeg vil bare. Okay. Ja. Hej. Jeg skal have en lille pomfrit med salat mayonnaise. Ja. 26. Yes. Okay, så er mig og Magnus kommet til Las Santas, og vi har allerede bestilt noget at spise, eller jeg har bestilt en lille pomfrit med salat mayonnaise til, fordi jeg havde egentlig bare lidt ondt i maven, så altså jeg tænkte at bare lidt op mad, det ville være godt for mig, sådan altså jeg tænkte bare lige nogle pomfritter, så altså jeg ikke køber for meget, ikke? Det er allerede rimelig dyrt, bare 26 kroner for sådan lille pomfrit, mand. Hold da op, mand. Just eat. Hvad skal der ske, just eat? Men jeg har fået min mad. Eller, ikke mad. Jeg har fået pomfritter. Det smager mega godt. Jeg gider ikke at vise jer maden, fordi jeg gider ikke give jer for meget frødder på, hvis I nu sidder derhjemme og I ikke har noget frødder. Så altså, det vil være lidt synd for jer, tænker. Det er jo lørdag. Eller det ved jeg ikke, om der gør nogen forskel sådan her, men det er ikke lørdag for dem, det er søndag. Det er rigtig faktisk søndag for jer, ja. Men I skal vide, at grunden til, at jeg sådan... Så skal I op i skole i morgen. Nej, det er jo... Nå ja, så skal I op og... Ja, det, jeg gider ikke det der. Og så han går sådan en mok over det. Nu gad jeg ikke mere pisse med ham. Oh, er vi stadig? Ja. Nej! Okay, bare... Han har den nu. Like og subscribe. Like og subscribe. Nej! Venstre arm og højre ben. Subscribe til mig. Jo! What? New learn! Jo! What? Det var sådan en lille... Yo! Okay, YouTube. Mit kamera er ved at dø for strøm, men heldigvis så er der jo den her indendørs salon her i Multiparken. Okay, det er ikke en salon, men jeg må gerne være herinde, fordi jeg er faktisk løbehjulstræner her i Multiparken. Jeg kan sagtens vise det hjemme. Jeg har en trøje, hvor der står, jeg underviser i MBH. Men udover det, mit kamera skal lige til opladning, eller mit batteri skal. Ja, jeg sætter det lige til opladning. Det kan det være, at vi først ses senere, når det er lidt mørkere og sådan. Så det er derfor, vi springer lidt over, men det har været en god dag til det. Rigtig god dag. Jeg har lært nye tricks. Den der bar spin to Brody Whipping. Helt nyt. Jeg havde aldrig... Jeg gjorde det bare sådan her. Vildt fedt. Den var altså zoomet ind, mand. Ja. Okay, jeg hedder Magnus Hemmingsen. I kender mig alle sammen fra Markus' Vlogs. Og jeg skal lave en udfordring. Jeg løber ud på den der ø der. Jeg løber rundt om den og danser lidt, og så hopper jeg ned i busken der i midten. I skal bare sende mig masser af udfordringer ned i kommentaren. Har jeg skåret mig her? Nej. Gør fucking ondt. Nå, men ikke sådan noget, hvor jeg skal sætte lidt til mig selv. Det gider jeg ikke. Er I klar? Yeah! Til 3, 2, 1. Ja. Kom herop. Her ligger jeg sgu meget godt. Fuck, det var bare jord over det hele, B.
Shit! We won, nigga! Hey, så er jeg nede på Helsingør station, og det har været en lang, lang dag, føler jeg i hvert fald. Jeg har fået sat en masse nye tricks. For eksempel den der barspin til road whip, det er rimelig stuk. Jeg havde slet ikke regnet med, at jeg bare gøre. Men det var jo bare et rimelig standard, så det er nemt, jeg ved. Ja, det var nemt. Det var mega nemt. Mit tog, det kommer nu, og jeg tror bare, jeg vil sige, at vi ses i morgen. Og det gør vi jo altid, så ja, vi ses. Kan jeg ikke bruge et eller andet til at røre ved den? Nøj, man! Okay.